Hej. Hej og velkommen til Guys from Denmarks Cinnamon Challenge. Hvis I ikke ved, hvad en Cinnamon Challenge er, så Er det den mest smertefulde challenge, I nogensinde kommer til at opleve i jeres liv? Man skal tage en hel spæskefuld, en hel ske, whatever. Sådan en her, med det her. kanel. Ja, På engelsk cinnamon. ja. Okay. Og nu tager vi hver en skefuld af det. Vi gør det udenfor, hvis vi spilder, at vi ikke skal tørre det op. Okay. 3. Okay, lad være med at vente om. 3, 2, 1. Det brænder. Fuck, det er godt. Au, shit! My fucking... min fucking... mave, fuck, Det smager ulækkert. Det er tørt. Stærkt. Det er chili. Det er værd! Det smager dårligt. Fuck. Jeg kan mærke det. Okay. Hvis I... For helvede! Lad være at prøve derhjemme. Det er ikke nydelsen. Det er ikke Ja, og nydelsen. man kan risikere at dø af det, hvis du kommer til at sluge det. Ja. Ses. Hej. Fuck, det smager dårligt.